Yes. Velkommen tilbage. Jeg har kokosmakroni i hele munden lige nu. Jeg skal lige færdig. Det har jeg ikke set før. Oh nej. Den er main til Linda. Sådan en, der er ikke noget autospin. Og sådan en, der ikke er noget som helst på. Yes, 20. Yes, jeg tror ikke, der er nogen regler. Der er ikke nogen steder, man kan klikke. Yes, den hedder Avalon. Det er et gratis demo, og man kan kun spille de her, hvis man er logget ind. Yes, der er ikke noget autospin. Der er ikke noget information. Der er et ur heroppe, man kan se den er 21:18. Yes, jeg har spillet en lignende main til den der. Og den her endnu mere, der kunne man da stille mønter. Det kan man overhovedet ikke på den der dårn. Den er endnu mere primitiv. Yes, det er jo nok sådan en, man burde overveje, man overhovedet skulle have et online casino, om man overhovedet skulle have den her. Avalon. Avalon. Yes, man vil prøve altså alle sammen. Også de dårlige. Yes, ikke noget autospin, man kan bare sidde og klikke her. Når en er 10 år gammel, det er den nok også. Der er nogen, man kan ikke rigtig klikke på noget. Der er ikke noget, man kan klikke på. De her spilleautomatvideoer, fordi jeg godt selv vil se dem, så hvis jeg synes, det var dødssygt. Jeg har altså ikke set alle de der 500 forskellige. Der er altså ikke mange, der har set 500 forskellige spilleautomater. Jeg har prøvet at spille på dem, det er der ikke mange, der har gjort. Yes, jeg er nok også den eneste YouTuber i Danmark, der har lavet video om så mange spilleautomater, forskellige spilleautomater. Det er ikke engang særlig meget. Jeg er ikke engang oppe på 100 nu, så det er jo så et kæmpe håbløst projekt, jeg er i gang med her. Altså, der er jo op imod 500. Jeg er ikke engang oppe på 90 eller sådan noget. Den der laver vi kun lige på 7-8 minutter, den her video. Men nu er vi her, og jeg er også logget på. Man kan kun spille på den her demo, hvis man er logget på. Man kan ikke spille på den her, hvis man bare går ind på websiden. Thank you.
Men det kan man selvfølgelig også. Man kan bare klikke selv, så går spillet ikke så hurtigt. Så har man også tid til at kigge om, hvad det nu var, man vandt på. Som her. Se, det er lidt kedeligt, men det er sådan er det. Det er ikke mig, der har lavet de her spilautomater. Så jeg prøver bare at se, hvad der er. Og den her er sådan, som der her. Jeg har ikke valgt at lave en kedelig video om en Avalon spilautomat. Det er bare tilfældigt, jeg kommer ind her. Yes, men jeg har faktisk ikke main til, men for mange af de her gør jeg også, at det bliver ikke så sjovt for mig. Og så får sådan en træk her. Men sådan er det, når der er 500 spilautomater, så er der altså ikke 500 top kvalitet. Så er der alt muligt mærkeligt og crap og gamle og helt nye og sådan. Jeg ved ikke, hvem der skulle have lyst til at spille på den her. Jeg vil ikke have lyst til det. Men der er altid nogen, der vil dumpe ind og lige tage på spil og se, hvad det var for noget mærkeligt noget. Så de spiller nok ikke så lang tid her. Men det vinder heller ikke noget. Det er bare sådan en, de tager på spil for at kigge. Taber de alle, hver gang de klikker, taber de. Yes, vi er optaget. Skal vi lige 8 lidt over 8 minutter, så slut. Jeg ved ikke, hvordan den her er gået på, det er selvfølgelig, jeg kan ikke lide den her, det er klart. Yes. 8 minutter, skal vi sige, at det er godt nok. Det var så Avalon spilautomat. Jeg ved ikke, hvorfor de har puttet den på. Den kunne jeg i hvert fald ikke lide, den her. Yes, godt.